Når jeg stryger, så bruger jeg ganske almindelig malertape. Jeg sørger for at sætte det første stykke tape godt ud over kanten af perlepladen. Og så sætter jeg ellers bare tape på helt forsigtigt. Det er ikke så vigtigt, hvordan det sidder. Det er bare vigtigt, at tapen lige dækker ind over hinanden, sådan at det kan holde sammen, når man vender perlepladen om lidt. Det skal ikke sættes særlig godt fast til at starte med. Der lægger man det bare ganske let henover. Så tager jeg en pincet eller enden af en saks, og så kører jeg ganske let hen over alle perlerne, så jeg er sikker på, at alle perlerne de hæfter på tapen. Og det er ret vigtigt at gøre, fordi ofte så er der altså en lille højdeforskel på perlerne, og så er det faktisk ikke alle perler, der sidder fast på tapen, når jeg vender. Så vender jeg forsigtigt pladen rundt. Det er ikke så svært, fordi det sidder fast med tapen. Og så skal pladerne forsigtigt løsnes. Jeg løsner altid pladerne ud af. Det vil sige, at jeg vipper den lige så forsigtigt væk fra mønstret ud af mod tapen. Hvis der er enkelte perler, der ryger af under den her proces, så er det ligegyldigt, fordi man kan bare sætte dem fast på tapen bagefter. Så lægger jeg bagepapir over, og så stryger jeg grundigt. Det her er den side, der vender opad nu, det er det, der bliver bagsiden. Så der stryger jeg grundigt ved middelvarme, og så når det er gjort grundigt, så vender jeg, og så løsner jeg forsigtigt tapen. Hvis nu at tapen hiver nogle af perlerne med op, det kan fx ske i kanten, så vender jeg lige så forsigtigt, eller sætter jeg lige så forsigtigt tapen tilbage på perlerne og vender pladen, og så stryger jeg igen på det område, der ikke var strøget godt nok. På den måde kan man faktisk altid redde et mønster, selvom man i første omgang ikke havde strøget det godt nok. Så løsner jeg rigtig forsigtigt tapen, og det er en god idé at løsne det ude langs kanten først, fordi så risikerer man ikke, at det hænger fast i tapen. Så skal jeg til at stryge igen, og det er forsiden det her, og den stryger jeg bare ganske let, for lige at perlerne smelter sammen og får samme højde. Og når det er gjort, så vender jeg altid værket om igen. Her skal man passe lidt mere på, fordi nu er det jo lidt mere skrøbeligt, end da der var tape på. Og så stryger jeg igen rigtig grundigt. Og det ved jeg egentlig ikke, hvorfor jeg gør, eller om det er nødvendigt, men min oplevelse er, at så undgår jeg, at motivet det bøjer, når det er færdigt. Og så lægger jeg det i pres, indtil motivet det er helt koldt. Endelig bare på den samme varme plade, som vi har strøget det på. Jeg fjerner først pladen, når motivet er helt koldt. På den måde bliver motivet mest plant. Ellers kan man godt opleve, at det begynder at bukke.